YouTube. Det er Rababat igen her. Vambi han slutter lige for sin mic, fordi han er varmel. Nej, men Mox han er kommet ind i vores faction. Om det er Mike fra 12, jeg ved sgu ikke hvem det er. Det er Varmel, der har fundet ham. Drenge, I burde nok lave nogle nye fakler. Jeg kom til at sige det sidst. Lige meget. Godt. La. Jeg ved ikke helt om Varmel, eller... Bambi. Nej, ikke. Jeg mener dig, Mox. Hvad med mig? Om du kommer til at få koden til vores YouTube-kanal. Det var min mål afbud. Det ved jeg ikke. Ja! Vil du komme ned til det der fiskerum? Sweet. Kom nu med nogle flere fisk. What the Mining Vi skill skal altså også increase. have lavet en større bammel. Kan du ikke lige lave en fiskestang til mig? Du kan bare gå hen og lave en selv. Det ved jeg ikke til. Jamen, jeg så lige og fisker. Ja. Hvorfor gør det ikke sådan igen? Yeah! Læg dem. Nå, men ja, vi har fået lavet os et fiskerum. Det er bare flot, tror jeg. Bambi, Det er ikke noget, man ved. Varmel, han er i gang med at lave det til en swimming pool. Oh, nasty. Oh, you're so nasty, Charlie. LOL! Hvorfor? Hvad? God, man. Godt. Okay, nu lægger serveren ekstremt. Det synes Ikke jeg for mig, jeg kan jo flydende. Det gør jeg også. Jamen, det var fordi, jeg så squid. Yeah! I kan se det i videoen. Jeg magter ikke til at fortælle om det. Jeg magter det ikke. Jeg magter det ikke. Jeg magter det ikke. Men Varmel, vi skal have lavet det her større. Ja, det ved jeg godt. Men jeg skal lige hente nogle... Jeg skal så lige lave nogle slabs. What the hell? Hvad? Jeg blev lige tapet. Altså, der er lægget serveren totalt for mig. Jeg synes ikke, serveren den ligger lige nu. Det synes jeg. Det var den for mig lige før. Det er for mange af de der slabs der. Nej, Eva. Det gør vi. Shit, du døde. Nej, han døde ikke. Jo, jeg er død. Nå, gjorde du? Nej, haha. Godt. Yes, har vi lige brug på obsidian? Nej, ikke rigtigt. Nej, ikke rigtigt. Vi har det bare. Slap dog af, drenge. Fuck, I er sure i dag. Kan du ikke... Er der ikke en eller anden, der kan hente mig... Nej, det kan også ikke. Vi skal hente nogle stiger. Sure? Stiger! Nej, det var varm... Eller det var... Det var Mox, der sagde, at vi var varme. Eller... Nej! Okay, jeg må hellere stoppe den her video. Jeg er fucked up. Vi ses YouTube. Det var Rabbit Bat. Ses.